Stenbjerg er en af Danmarks mest unikke kystbyer, og samtidig et af Danmarks absolut smukkeste naturområder, placeret midt i Nationalpark Thy. Stenbjerg og naturen omkring byen oplever jeg tit fra den mest fantastiske side, og det er helt uanset årstiden. Min hest og jeg er tit ude på enestående ture, både i skoven, på stranden og ude i klitterne. Og her fornemmer jeg altid en storhed, som kun naturen kan give mig. Jeg møder hver gang masser af dufte og farver, og alt er i konstant forandring herude. Lyset, vinden, havet og alt det andet. Naturen og det at kan være aktiv herude er virkelig balsam for sjælen. Flyt til Stenbjerg. Kan I se hvorfor?